Hej, det her det er min mundtlige aflevering af modul 3 i kemi B, som omhandler syre og baser. En syre er defineret som et molekyle eller en ion, der kan afgive en hydron, og base er defineret som et molekyle eller en ion, der kan optage en hydron. Spørgsmål 1 lyder sådan her. Forklar forskellen på en stærk og en svag syre. Forskellen på en stærk og en svag syre er, at en stærk syre har lettere ved at afgive en hydron i vand, hvormed en svag syre har sværere ved at afgive en hydron i vand. Det vil altså sige, jo lettere en syre har ved at afgive en hydron, desto stærkere er syren. Spørgsmål 2. Forklar dernæst begrebet korresponderende syre-base-par ved hjælp af figuren og inddrag styrkeeksponenten pKs og styrkeeksponenten pKb værdierne i redegørelsen. Som sagt findes der stærke syrer og svage syrer, og dertil også svage baser og stærke baser. Både syre og base har en syrekonstant Ks, og for basen hedder den Kb. Og for at udregne den bruger man ligevægtsloven. Jo større styrkekonstanten er, desto stærkere er syren, og det samme er gældende for baser. Men det er sådan, at styrkekonstanten giver et meget lille tal, og derfor benytter man det, der kaldes styrkeeksponenten, som er minus 10-tals logaritmen til styrkekonstanten. Og hermed får man et mere reelt tal, som er lettere at arbejde med. Hvis vi for eksempel kigger på saltsyre, som er heroppe, så har det en styrkekonstant på 1,0 gange 10 i 7. mol, hvor den styrkeeksponent er på minus 7. Det fungerer sådan, at hvis man tager det korresponderende syre-base-par styrkeeksponenter og plusser, får man tallet 14, som er vands styrkeeksponent. Og det ser vi her, hvor vi har saltsyren, som har styrkeeksponenten minus 7, og hvor den korresponderende base her er klorid, har en styrkeeksponent på 21, og 7 minus 21, det giver så 14, som vi ser her er vands styrkeeksponent. Og hvis vi kigger yderligere på den her tabel, kan man se, at hver syre, som vi har herovre, indeholder mindst en hydron, vi ser i rækken her nedad, og de sidder lidt forskellige, alt afhængig af hvilken syre det er. Men de kan alle sammen afgive en af dem, og deres korresponderende baser kan optage en hydron. Og jeg går videre til spørgsmål 3, som hedder, hvilke af stofferne er amfolytter? Og jeg vil give jer et par eksempler på molekyler, der både kan optræde som syre og som base. Det er for eksempel hydrogenkarbonat, dihydrogenfosfat og monohydrogenfosfat og vand. Og så er det til sidst også aminosyre. Det har en carboxylsyregruppe og basegruppen amino. Og jeg går videre til spørgsmål 4, hvor vi skal kigge på grafen her længere nede. Den har vi her. Spørgsmålet lyder sådan: hvilke værdier kan man aflæse på pH-skalaen ved halvekvivalenspunktet for eddikesyren? Og hvor har etansyres omslagspunkt? Og hvorfor har etansyres omslagspunkt en højere pH-værdi end saltsyres? Hvis vi starter med at kigge på grafen her og aflæser etansyres pH, det er cirka den blå streg, jeg har lavet hernede, og den aflæser vi så i halvekvivalenspunktet, så ser vi, at det ligger lige omkring 4,8. Og hvis vi går tilbage heroppe i syre-base-tabellen, så ser vi så, at halvekvivalenspunktet er det, der svarer til syreeksponenten. Vi har eddikesyren her, hvor den ligger på 4,76. Og hvis vi igen kigger på de to kurver hernede, som er for en titrering af en svag syre og en stærk syre,
så observerer man så her, at pH-springet er væsentligt mindre for titrering af eddikesyren, som er den, det må så være den svage syre, og man observerer hernede, at pH-springet er større ved titrering af saltsyre, som jo er en stærk syre. Og det betyder, at jo stærkere syren er, desto nemmere har syren ved at afgive hydroner, som reagerer med natriumhydroxid, som der bliver titreret med, og dermed danner vand. Hvorimod etansyren er mindre villig til at afgive hydroner, som så vil reagere med natriumhydroxid. Og det gør så, at etansyre under titreringen har en højere pH-værdi og et højere ekvivalenspunkt i forhold til saltsyren, som også stemmer overens med pH-springet er mindre. Det var alt, hvad jeg havde til jer.